Godt. Fordi vi skulle nødig skabe uro i partiet. Tror du mig? Nej, jeg husker da bare der på det. Søren, jeg synes du skal komme hjem nu. Dit eget parti er vendt dig ryggen. Nå Erik, min tid er ved at være omme. Om halv time overdrager jeg statsministeriet til Lars. Jeg er ked af, at det skulle ende på den her måde, Søren. Lars, jeg gjorde det jo på min måde. Gør det på din måde. Her er nøglerne. Erik, hvordan fanden kan du finde på at sige til nyhederne, at jeg ikke har styr på økonomien? Det sagde jeg heller ikke.